Hey, ja, jeg vil bare lige hurtigt snakke lidt omkring om youtube partner og så videre, fordi jeg får så mange spørgsmål om det her. Det er nok en af de emner, jeg modtager flest spørgsmål om, både i min kontaktformular på min hjemmeside, hvilket det slet ikke er beregnet til, øh, på Ask og som privat beskeder på YouTube. Det er et virkelig, virkelig, virkelig kendt spørgsmål, og rigtig mange er interesseret i det. Nok også fordi, der er mange, der måske har en lille drøm om selv at blive det så det jeg egentlig vil snakke om, er YouTube Partnership i Danmark. Og øh, inden at der er en, der kommer og siger, øh, det hedder altså ikke YouTube Partner i Danmark, for det kan man slet ikke blive. Øh, altså det er den, i hvert fald det, som YouTube kalder mig. Det her det er et screenshot fra min, øh, hvis du går ind under dashboard i øh, YouTube, og der står der YouTube Partner under mit navn. Så YouTube kalder mig det, så... Altså, det er det, og det rigtige officielle ord for det, som selv YouTube behøver på det. Så øhm, jeg ved godt, du kan ikke blive det direkte hos YouTube i Danmark. Og øh, det du kan gøre her, når du øh, er en dansk borger, det er, at du bliver nødt til at blive igennem det, der kaldes et kontinentværk. Altså, en, ja, det her netværk her, der er populære, er netværk såsom TGN, Fullscreen, Mega Studios, RPM, hvad der nu ellers andre broadband TV der er rigtig mange forskellige og alle sammen har deres egne krav og deres egne metoder at gøre det på. Så hvordan bliver man egentlig YouTube-partner i Danmark? Det du skal gøre det er at du ikke kan ikke gå til YouTube fordi at nok mange af jer som der har den her drøm om at blive YouTube-partner, I har prøvet at gå ind på den her partnerside og trykke på apply og så får jeg at vide at I ikke kan gøre det. Det er på grund af, at der er simpelthen bare ikke noget partnerprogram for YouTube af i Danmark endnu. Og øhm, at vente på at det skulle komme, det kan I lige så godt bare droppe, fordi det har ikke været der lige siden det begyndte, og det har ikke nogen udsigter til at komme på noget tidspunkt. Så hvis I sidder med en drøm af det, så bliver I nødt til at gå til en af de her netværk, der er derude. Disse netværk har så selvfølgelig nogle krav, ligesom YouTube også vil have, til din kanal. Du skal, som en typisk lille fingerregel, kan du regne med at skulle opfylde kravet at have omkring 1000 visninger hver eneste dag. Det vil sige, at i gennemsnit på en måned skal din kanal præstere 1000 visninger på alle, over alle dine videoer. Så øh, det vil sige, at du skal have samlagt 30.000 visninger om måneden. Hvis du ikke kan det, så må du blive nødt til at komme længere op, for der, så er der ikke rigtig noget partnernetværk for dig. Selvom mange måske også tror det, så er der mange, der tror, at netværk går op i, hvor mange subscriber du har. Det er virkelig det færreste netværk, der kigger på, hvor mange subscriber du har. Folk de kigger på, hvor mange der ser aktivt dine videoer, og ikke hvor mange subscriber du har. Fordi subscriberantallet siger ærligt talt ikke så meget altid, fordi du kan sagtens have... 7.000 subscriber, men hvis kun 300 af dem faktisk ser dine videoer, er det jo ravnet ligegyldigt. Det er kun meget få netværk, som faktisk kigger på de her subscriber-tal. Så øhm, du skal ikke rigtig tænke på, hvor mange subscriber du har. Du skal tænke på at få views, opbygge et godt øh, publikum. Altså lave noget indhold, som folk gider at se, og som folk ved, at de kan komme til dig og altid finde noget godt indhold. Et andet meget, meget vigtigt krav, alle netværk stiller, det er, at din kanal skal være 100% fri for copyright. Det vil sige, at hvis du har uploadet en, din lille... Call of Duty, Modern at 2, Montage, hvor du har brugt en eller anden populær, den nyeste populære sang derude, så er chancen for, at du får partnership nok nul. For i det, at du tjener penge på dine videoer, skal du have de fulde rettigheder til alt i videoen. Og øhm, det vil sige, du må ikke have copyrightet musik, du må ikke have copyrightet film, du må ikke for eksempel. du må heller ikke optage nyhederne og lægge det ud og sådan noget der. Gør du det, mister du dit partnership eller og mister alle dine chancer for at få et partnership. Og hvis du er rigtig uheldig, så får du det, der hedder en copyright strike på din kanal, og en copyright strike udløber først efter et halvt år. Og hvis du får tre copyright strikes i løbet af et halvt år, så ryger din channel, så sletter YouTube den simpelthen. Så øhm hold dig væk fra alt det her med at opleve copyrightet ting, hvis du nogensinde, hvis du har en drøm om nogensinde at blive YouTube-partner, fordi det vil hurtigt ødelægge alle dine drømme, for så sidder du lige pludselig der med en kanal, der faktisk opfylder alle, alle krav, men du måske oplevede noget lort for et, halvt år, for et kvart år siden, og så skal du sidde og vente tre måneder før din uh, copyright uh, flag forsvinder. Så det skal I virkelig passe på, og mange alle netværk går meget højt op i det. Nogle af dem går direkte så højt op, at hvis de hører, at du har bare så meget som noget baggrundmusik, skal du bevise for dem, at du har tilladelse til at bruge det her musik her. Så hold styr på det her, hvis du gerne vil være partner, og du bruger gratis musik. Hvis du finder det her gratis musik, du godt må udnytte til at tjene penge på, så husk at gemme, hvor det kommer fra. Husk at gemme alle detaljer om det, så du altid vil kunne fremvise det i tilfælde af, at du kommer spørgsmål om det. Hvis du så kan opfylde alle de krav her, så kan du ansøge i netværkene, og hvis du bliver accepteret, så bliver din kanal partner. Tillykke. Så nu tænker du nok, hvad så nu? Nu er jeg blevet partner. Jeg har opfyldt alle kravene, og jeg har fået en kontrakt, som binder mig i en, to år eller sådan noget. Hvad kan jeg så nu? Først og fremmest, så får du reklame på dine videoer. Det vil så sige, at du tjener penge på dine videoer. Her skal du så lige være opmærksom på en ting, at et hvert netværk vil tage en lille procentdel af dine indtægter. Typisk så får du omkring 60-80% af indtægterne, og resten det snupper netværket. Og øh, det er simpelthen fordi, at det ligesom skal også penge til at kunne overleve, ikke? de er jo også en forretning ligesom alle andre. Nu hvor vi nævner penge, hvor mange penge tjener en YouTube partner egentlig? Og næsten hver eneste partner du, du vil spørge, vil ikke sige det. For det er sådan lidt et, emne, der er lidt i øh, hemmeligheder. Der er, ikke rigtig, der er ikke rigtig en regel, der decideret siger, at du ikke må. Men der er heller ikke nogen, der rigtig har rigtig tør at begynde at gøre det. Så øhm, der er selvfølgelig på grund af det en masse rygter om, hvor meget man egentlig kan tjene på det. Og jeg kan det hjælpe jer lidt på vej. Så øhm, der er mange, der siger, at hey, du kan tjene, de tjener cirka 10 kroner per 1000 views. Nogle siger 25 kroner, nogle siger 50 kroner per 1000 views. Og jeg må desværre tage og stikke jeres drømme ned, men så mange penge tjener du ikke som YouTube-partner. Især ikke i Danmark. Fordi der er ikke det her, på grund af at det her partnerprogram ikke rigtig er der i Danmark på samme måde, så er der desværre ikke reklamerne til at tjene så mange penge i Danmark. I Danmark kan du slet ikke, skal du ikke forvente meget mere end måske en krone til, Måske 4 kroner per 1000 views. Det er jeg sige er realistisk at øh, forvente. Og du skal meget nemt forvente at komme ned i de der meget lave, hvor du kun får halvandet til 2 kroner per 1000 views. Du får ikke meget mere i Danmark. Og øh, det er nok nederen for nogen at høre, men altså du får ikke så meget. Og... Øh, det er lidt trist at se, at folk de sådan går og spreder det der med, at folk tjener 50 kroner per 1000 views, fordi det giver lidt had til de der partner, der er, så hvor det sådan folk sådan, lidt, fuck, du tjener så mange penge på det her. Sådan, det gør du egentlig ikke. Det, det er lommepenge, du får. Du, du får ikke ind en kæmpe stor villa, en kæmpe stor bil, at du sidder og er YouTube-partner her. Det er, hvis du er over i USA, har du mulighed for det, men i Danmark skal du ikke forvente så mange penge. Men udover pengene, hvad får du ellers? Du får muligheden for branding funktionerne på YouTube. Det vil sige, at du får en kanal, hvor du kan have et banner. Øh, banner kan du lave, kan du lave, så du kan klikke på. Og du får mulighed for, du får mulighed for at kunne lave din egen thumbnails. Det vil jeg sige, en af de fedeste ting, du kan gøre. Det vil sige, at du kan lave din egne de der forsmagsbilleder, så du kan lave et billede, som passer perfekt til videoen og giver rigtig godt indtryk af, hvad den her video handler om. Det kan give en, en del ekstra attention for din, øh, altså, det kan hurtigt få folk til at klikke på dine videoer med et godt thumbnail. Alle kender det der med upload, der så er der tre thumbnails, og så er det bare, de sucks. Så det er en meget stor fordel, som de her partner har. Og øh, så har du også muligheden for at lægge et billede ind, hvor det normalt, normalt, dit navn vil stå, når du er inde på en video. Du kan så også lave shows, hvor du kan anmode om at få et show på YouTube, hvor du så kan lægge alle dine hvis du laver en stor serie, kan du lægge alle dine episoder ind i en stor serie. Og det giver lidt fordel i forhold til søgningens resultater og sådan noget der. Det kommer tidligere op og sådan. Så det er en fordel, som YouTube-partnerne har. Men ingen er der ikke så meget mere at sige omkring det her med YouTube-partner. Og noget af det, jeg vil gøre allermest opmærksom på, det er, at det at blive YouTube-partner er en kontrakt. Det er ikke bare like, tryk på en knap, nu er det du. Det er altså, du binder dig lovligt. Altså, du binder dig faktisk via lov, mere end lov, til at skulle gøre det her, der står i kontrakten. Så det en dummeste folk altid gør, det er, at de glemmer at læse dem. Det var der ligesom med Machinima, at øh, de er også en i de her netværk her, og de øh, stod der faktisk i kontrakten, at de ejede dig teknisk. set. din kanal var deres nu nærmest. Så det var der mange, der ikke havde læst. Og da de så ikke længere ville være med Machinima, Sure su show, det kunne man ikke. Så mit største råd er, husk at læse den kontrakt, inden du skriver under, fordi der kan gemme alt muligt i dem. Det er som regel ikke så lange, og det er virkelig det værd, ikke? for når du alligevel sidder og binder din kanal i flere år til et netværk, så er det en god idé at holde helt styr på, hvad det faktisk er, du sidder og skriver under på. Fordi teknisk set vil du godt kunne skrive under på, at du overgiver din, hele din channel til dem. Så øhm, der er der faktisk et netværk derude, som jeg har set, og de gør faktisk det, at efter du har forladt dem, så ejer de faktisk stadigvæk alle de videoer, der er uploadet i mellemtiden og tjener penge på dem. Og der er ingenting at gøre, fordi det står i kontrakten. Så det skal I passe på med. Så jeg vil sige, pøj pøj alle derude med YouTube partnerships derude. Og et rigtig godt råd. Lad være med at lave en YouTube kanal. Kun fordi I gerne vil være partner. For det, det, går bare ikke I bliver nødt til at lave en YouTube kanal Fordi I gerne vil være at lave YouTube Jeg var selv altså nu For at nævne mig selv her Jeg havde aldrig nogensinde Altså jeg havde selvfølgelig tænkt at jeg gerne ville være det Men dengang der var det bare ikke muligt, en mulighed for mig Fordi der var bare ikke de her muligheder her Kravene var ekstremt høje Og det var ikke muligt i Danmark endnu Og da det endelig fik muligheden Så kom jeg derop så jeg kunne det Så YouTube skal ikke være et sted, du kommer for at tjene penge og kommer for at blive partner. Det er et sted, du skal lave nogle videoer, der interesserer dig og som andre også interesserer dig. Det er det, der er det sjove ved det. Det sjove er ikke at være partner. Det sjove er at have et publikum, der faktisk gider at se dine videoer. Og det er det største råd, jeg kan give, fordi succes er ikke at blive partner. Succes er at have et publikum, der faktisk gider at se dine videoer, og som nærmest er sådan, yes, du har uploadet en video, ikke? Altså, det er mega fedt at få at vide, og hvis dit drøm bare er at blive partner, og du er ikke rigtig, du er egentlig ligeglad med det her med at gøre dit publikum glad og sådan noget der, og faktisk liksom, få det her med, at folk faktisk gider se dine ting, jamen så bliver du aldrig partner, for du kommer aldrig nogensinde op af på den måde, så nu ved I det, hvordan det hele er med krav og så videre der, og hvad det egentlig tjener og sådan noget der, så jeg håber, at øh, det lidt hjælper jer lidt. Så ja, mange tak for at I så med, og jeg håber, at den her video har hjulpet alle jer derude, der sidder og overvejer det med at blive YouTube-partner i Danmark, og måske længe har tænkt over, hvordan det hele fungerer. Tak for at I så med.